Og vi bliver ved emnet og sætter 22 fokus. Eller det bliver så lidt over 22 fokus på skjulte budskaber i vores hverdag. Et er, hvad der kan høres på et bånd baglæns, som måske kan afvises som tilfældigheder. Noget helt andet er de skjulte budskaber, som bevidst bliver sendt til os gennem reklamerne. Knud Romer, nogen genkender dig måske fra dogmefilmen Idioterne, men det er ikke derfor, du er her i aften. Du er med os, fordi du i 10 år har været tekstforfatter i reklamebranchen. Velkommen til dig. Tak skal du have. Når man begynder som tekstforfatter, så får man de kedelige opgaver, som for eksempel at skrive små tekster på en mælkekarton. Ja. Hvad er det, der gør sådan en opgave kedelig? Når du har skrevet de her, hvad hedder det, tilbudskataloger et år i træk, for eksempel hver uge, så begynder det at blive meget kedeligt, ikke? Også fordi det er meget bundne opgaver, ikke? Altså, råvarerne er altid naturlige og friske, ikke sandt? Servicen er altid i top, og prisen, den er altid lav. Og på et eller andet tidspunkt, så vil man jo gerne ligesom formforvandle tingene og gøre lidt mere kreativt. Men når du så får tilbudt de her opgaver, hvordan løser du dem så? Jamen, jeg løser dem efter bedste evne, sådan så, at der kommer til at stå det på mælkekarton, som der skal stå. Ikke? Men samtidig så, ligesom en snedker eller en sølvsmed putter sine initialer ind i de ting, han laver, eller en kunstmaler, han putter sin kærestes ansigt ind i et maleri, jamen så putter jeg og mange andre sådan, deres initialer ind, eller skriver nogle skjulte budskaber ind i de her tekster, som vi faktisk kun selv kan se, eller vores nærmeste kan se, eller vores kolleger kan se. Ja. På et tidspunkt skal du skrive en tekst til sådan en kakaobrik her, som vi alle sammen kender. Ja. Hvad gør du? Ja, altså det der, det er et stykke tid siden, ikke? Og det er for en hedengang kunde. Ikke? Og der var jeg meget sur, fordi at jeg fik ikke rigtig den løn, jeg skulle have, synes jeg. Jeg havde skrevet rigeligt mange af dem, og konsulenten var ikke specielt venligsindet, og jeg kedede mig egentlig gevaldigt. Og jeg var temmelig sur, og jeg havde været op og skændes med nogen. Så ja, ved jeg, det skrev den her bagsidetekst, som den skulle være. Men så for ligesom at give det noget ekstra for mig selv, så skrev jeg den sådan, så at hvis man sætter de første bogstaver sammen i hver sætning, altså alle de store bogstaver i brødteksten på bagsiden af kartonen, så står der et budskab til mig selv, sådan så jeg ligesom kunne komme tilbage. Lad os lige prøve at kigge på teksten en gang. Altså, der står det, vi alle sammen kender fra sådan nogle ting her. Ja. For eksempel her står der, der er ikke noget som kakao. Er der nogen, som ikke elsker det til morgenmaden eller aftenhyggen? Men det, du så gør, det er, at du tager altså D'et i der og E'et i er og T'et i til. Og med din kode er så, at hvis man sætter de bogstaver sammen... Hvis du tager de store bogstaver efter hvert punktum og sætter dem sammen, så kommer der nogle sætninger. I det der tilfælde, der vil så komme til at stå, det smager af lort, for eksempel. Ikke? Det smager af lort. Det er meget vredt, ikke? Ja. Men det er selvfølgelig ikke noget, andre kan se. Det er kun noget, jeg selv kan se. Ikke? Men folk kan jo selvfølgelig begynde at kigge efter, fordi jeg er til står der. Ikke? På et tidspunkt skal du også skrive noget på sådan en mælkekarton. Ja, det er sådan en lidt nyere opgave, ikke sandt? Og der var jeg noget gladere, fordi der havde jeg fået mig en sød kæreste. Og der skrev jeg så en lille budskab til min kæreste, som er, jeg elsker dig, Andrea, står der. Hvis og det er altså også på den måde, fordi ja. Hvis vi kigger på teksten her, så står der jo, januar måned er der ekstra energi i mælken. Er du frisk på at deltage i konkurrencen fra ko til køler på 24 timer? Mm-hmm. Så det er altså igen, hvis man går ind og kigger på de her sætninger, og tager det første bogstav i hver sætning, ja. Så ender der til sidst med at stå et budskab til, ja. Til din kæreste? Ja, det er ligesom et enormt privat, hemmeligt sådan postkort for hjertet, der er indskrevet i det mest anonyme og offentlige, man kan forestille sig. Og det er så kun os to, der ved det. Ikke? Reklamebranchen har jo altid kategorisk afvist, at de ikke benytter sig af den her form for manipulation, men, mm-hmm. men du står jo nu frem i aften og indrømmer, at du gør det. Der er fyldt med hemmelige budskaber i alle reklamer. Ikke? Altså, er du den eneste, der gør det her? Nej, det er jeg ikke. Altså, en af mine venner, Mikkel Søborg, han skriver for eksempel 2860 i alt, hvad han laver, fordi det er ligesom hans signatur. Ligesom Søborg. En snikker eller en sølvsmed. Ikke? Eller altså, hvis man synes, at modellerne, de her fotomodeller, har været irriterende, ikke sandt? Så altså, hvis man tager en lup af til at kigge i nogle tøjannoncer, ikke? Så vil man kunne se, at der for eksempel står so i pupillen. Men det er sådan meget, meget småt. Ikke? Men ja. Altså, til lægger folk skyggen af deres kæreste ind i billeder. Eller, altså, jamen, i det hele taget, ikke? Altså, hvis folk får et tilbudskatalog ind og ikke rigtig har noget at lave, så prøv lige at tjekke teksten, eller hvis der kommer en bus, ikke? Så prøv lige at lægge for eksempel forbogstaverne sammen af den tekst, der står på langsiden. Så kan det godt være, at de får en overraskelse af jer til. Tak til dig, Knud. Selv tak. Og hvis man tager dit navn bagfra, så bliver det til Dunk. Remor, Næstebrød. Og det var så slut på vores lidt over 22 fokus om skjulte budskaber i medierne.